Vi spiller Black Ops 2. Zombie mode. Og Vi laver så en lille turnering. ja. Så først så er det TPM Hef. TPM Sea Dragon. Eller sådan noget der stil. Og så er det TPM Bussemand. Så, og bagefter så er det så mig. S-killer. TPM S-killer. Mod TPM in Jungle. Og vi kæmper simpelthen om, hvem der er kommet først, anden, tredje og fjerde plads. Ja. Og vi har allerede nu, at det er Lasse. Okay, hvordan gør man det her? Nu skal jeg bare Hvordan krydse. gør man? En klik af start. Hvordan gør man? Hvordan gør man? Hvordan gør man, Magnus? Lad mig. Okay, hvordan bruger zombien? Hvad? Jeg er vant til det Hvordan almindelige, men jeg ved ikke, hvordan man bruger Nej, men zombien. du Hvordan skyder du med mig? skyder med den ene. Og så løber Okay, det er klart. Det er det samme, som vi gør med almindelige mand. Ja. Men Okay, men jeg kan bare ikke bruge... ja, Hvor fanden er jeg nu? Du er nederst. Hvad skal jeg gøre? I skal finde sådan en ting. Der, Lasse fandt. Lad os nu bare under. Lat. Og du bare sprinte over bare totalt smadre. Så er vi godt. Hvorfor skal der komme sådan en? Du kan ikke løbe den her vej. Lasse, han er lige der. Jeg kan simpelthen ikke finde ud af sammen. Jeg kan slet ikke finde ud af at styre den. Du var slet med os nu. Jeg skal bare holde mig i live, ikke også? Ja. Ej, jeg ved ikke engang, hvordan. Du får smadret, Lasse. Men det gjorde jeg også lige før. Ja. Jeg er totalt ung, da jeg kom op på det sidste våben og muligt. Og så til sidst, så sker der så bare det lidt uheldigt, at han når lige at dræbe mig, da der er 2 sekunder tilbage. Ja. Fordi jeg havde dårligt våben. Nå! Okay, nej! Men lige om lidt, Lasse, så får han bare dårligt. Ups. Og vi skal ikke... Oh god, det er sådan en. Kom så. Kom så, Lasse. Oh god, det... Det er ikke din store nå! Hvorfor bliver du? Han var bag dig, for helvede. Jeg bliver slet ikke se. Det var en bekendt vej. Oh god. Hvor er du hen, mand? Du lander på mig, gør. Sebastian, lad den reload så. Wow. Jeg vidste ikke, hvor han var. Jeg var... Jeg ikke, eller... Jeg kan ikke med dig! Hvorfor? Jamen, den spiser en lade. Jeg vil jo ikke have det skudt på helvede, Lasse. Wow, fik jeg ham? Ja. Hvad gjorde du? Nej, det var helt klart mig, der fik dig. Du kan bare lige vente til at sprælle, og så bare sprænde ind til mig. Hvor gør det? Lad mig lave nu! Der står bare kamera. Hvordan kommer han? Wow, shit. Du ved ikke ham, Lasse. Jeg ved det. Jeg ved det godt. Jeg ved det godt. I know, bitch. Et skud gang. Jeg kan slet ikke se ham! Han er jo helt rød, ligesom alt det. Hvor det der, det var Jeg ikke tage den der. det er Lasses. Wow. Tag den der ting, Lasse. Der er sådan en ting derovre. Tag den. Det kan du ikke engang. Wow, shit. Bare vent til at tylle rent. Ja. Tag den. Så nu er der one hit på. Oh, Nu Nu skal du du bare kan ramme også slå ham ham en gang. Bare skyde ham en gang. Oh, shit. Hvis jeg ikke det hjælper. Sådan, ja. Fuck, jeg havde. Gå bare ind til ham, han er derovre. Hader det der. Så er det, nu har du blevet dårlig til pistol. Nej, det er den første næste. Holy shit, Du kunne faktisk bare knife. Ja, hvor? Du vil bare kigge rundt, og så kunne du se, at den er rød. Her var det der!
mod ham. Han spiller. Hold op, Jorden, det er ikke godt flot i dag. Fik jeg ham ikke engang? Finder. Jeg kan simpelthen ikke holde op med at kigge ned i jorden, det er simpelthen så flot. Jeg vil Jo, ikke men se, det at kommer med kommer mig. til at kigge ned mod jorden. Wow, shit, hvor. Jeg tror bare det. Godt løb. Bag dig, Sebastian. Det er vel lukket. Det er vel lukket. Hvor fanden blev du af? Så sigt over menneske, Sebastian. Du skal jo kaste granater. Det gik da fint. Det gik da helt fint. Ja, det gik helt fint. Ja, jeg fik ham. Ja. Åh god, det er den der, hvor man... Derovre. Wow, god. Yes, jeg fik ham. Jeg tror snart, det er omvendt, Lasse. Men det gælder jo ikke om at få flest kills, det gælder bare om, hvad den sidste deres... Gør det? oplever. Ja. Ja. Nej, det gør det da ikke. Jo, det gør. Så står der nemlig, you suck. Det er så genialt. Wow. Men her så er det godt Så er jeg at klar, have nogle så. gode våben, nemlig. Åh, klart, så Hvor lang tid er der tilbage? 50 sekunder. Fedt. Ja. Ja, du skal bare få ham op, og så bare... Og kabum. Luke! Hey, hvorfor det han ikke? Det gjorde han også. Nå. Så er det bare med at overleve de sidste 24 sekunder. Ja. Lasse, hvis du får dem, så vinder du måske. Lasse, du skal overleve. 30 sekunder! 10 sekunder, Lasse, skal du overleve. Det kunne du ikke! Kom nu, Lasse! Du skal skynde dig, Lasse, hvis du skal vinde. 2! Den anden vej. En. Den anden vej. Yes! Se Dragon Man. Se, Sebastian, du Ja, jeg skal... I win. Der skal bare... You suck. Er du ikke Stop. Og så er det Eskilder mod en jungle. Den bruger den der vinder der. Please sig, at Magnus Ja, men det er fordi, Please sig, jeg Magnus taber. Det ser jeg taber, fordi så har Sebastian en chance for at vinde. Ja. Hey, så tager vi en læs. Jeg vil ikke kæmpe mod Magnus. Nå! Lad mig om. Så vil jeg kæmpe mod mig, så fucking Ja, så vil irriterende. jeg bare hellere kæmpe mod dig. Jeg har bare en blækopsnør, sådan det bare jo. Lige netop. Ja, jeg må gerne. Forflyt dig. Nu skal de finde den her ting. Der er den. Altså, Eskil. Au! Der var du. Ja. For helvede. Au! Og det Det synes er jeg ikke, hvad ikke jeg skal imod dig. godt. Nej, det Forfærdelig, når han siger, yes. Kommer nu. Det var så tæt på! Så er det, har jeg den dårligste håndpistol. Nu skal jeg bare få ham. Hvis du ikke får mig, så er det godt nok dårligt. Hvor fuck er du? Hvor er du? Jeg skal det er også det skal ikke for mig, ikke? For helvede, du er slalommer. Det er bare ikke det, Magnus. Det er så farligt! Ja! Men jeg fik ham i det mindste. Come on! Det var direkte det, du snakker om. Det er ikke engang sjovt, det her. Jo, det er. Det er bare en joint able. Du skærmblukker bare, det er sygt. Ja. Fuck.
Nej, det gør jeg ikke. Jeg kan se det. Er der overhovedet noget Så kort? der står kamera herinde. Eller, du kan se her. Okay, derovre. Ja, Den der lille røde en kan man se. Det har jeg lagt mærke til. Derfor tager jeg bare bagdøren. Nej! Nej! Det gør du ikke! For helvede! Jeg vidste sgu ikke, der var nogen bagdør! Det er ikke fair! Oh my god. Hvor godt det. Nu er du loadet, eller hvad? Kom så, skidt. Rage quit! Au! For Og helvede, det nederen ved er, det er, at du ikke kan rage quit heri, fordi du er nummer 2. det var fandme tæt på, det der. Nu har jeg en god håndstol. Der er fucking nede. Der var din mors håndpistol. Så er det nu får jeg dig. Tak for Max Abo. Jeg vil hellere have haft Insta Kill, tak. Tak! Insta-kill, tak! Men det får du bare ikke. Okay. Kom så her. Jeg sagde så meget. Sid til side. Sid til side. Sid til side. George! Okay, klar. Sid til side. Kom nu! Jo! Øj, det var fandme tæt på. Ja. Han var lige 2 Det er lidt nok. Så står jeg bare og danser. Liam Neeson? Come on! Se, jeg står og danser. Se, jeg står og drejer rundt. Prøv at gå over og kigge mig. Derp. Derpity, derp. Ja. Endgame, nej. Ej, det må man ikke. Jo, så betyder det jo bare, at man er tabt. Ja, men så er man jo om. Find et andet sted at stå. Så prøver jeg lige en anden taktik. Så tager du bare den her. Ja, det var den! Jamen, det er faktisk godt, fordi at der er så lidt tid tilbage, og var ikke kilder på den gode eller den dårlige håndstol. Så derfor jeg vil godt lige løbe for at dræbe dig. Fuck, jeg fik en chok. Og nu kan jeg sikkert godt overleve det sidste. Jo, fordi at jeg har den første håndstol nu. Lol, døde du? Jeg håber på, at det skal have Jeg døde ikke. Døde du ikke? Nu er det skidt. Lige mig. Sebastian, du spiller hele tiden Play. Jeg spiller det, men jeg er ikke. Det er det samme som LOL. Jeg synes, det er sjovt. Nej, det er det som lol. Ja, jeg spiller det, fordi jeg synes, det er sjovt. Og du spiller det bare hele tiden. Hele tiden. Spiller han det virkelig hele tiden? Ja, hele Ja, det er rigtig godt der. Okay. Ej, Max Det er ammo. tykt. Nå, jeg havde Max ammo på mig. Yes. Nej! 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 kom nu, Magnus! Yes, kom nu. Kom nu. Kom næsten. Så Jeg kan spille mod Magnus. gå med skidt. Yes. Yes, det er ligesom før. Yes, mand. Så har jeg, Det var nok det der. så har jeg i det mindste en smule chance for, mens jeg klarer okay. Ja. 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 Og du kan hverken blive på første eller anden pladsen. Jeg har sikret mig anden pladsen. Så har du spillet med mig om en tredjeplads, Lasse. Nej, du vinder bare. Jeg var i tredjeplads så. Så blev videoen også lidt Det var kortere. hvis I lige kom der til sidst. Men nej, jeg gider ikke. Nu skal jeg det er lige nu koncentreres. Nu skal jeg bare vinde bedste. Ja. Gå, Sebastian. Ja. Og åbenbart Nej, ikke. han er den bedste.
Jeg havde kun på det stod i dit hjørne, Okay, og jeg havde ikke så mange muligheder, så jeg kom bare i baggrunden. Wow, hvem er jeg? Det er fordi, der... Wow, hvem er jeg? Du er en zombie. Nå, jeg er øverst. Wow, den der... Wow. Utrolig høj på den her. Jeg er utrolig høj. Jeg er Fuck, du er utrolig... bøsset. Jeg er Det er utrolig ligesom høj. Den God, er okay. utrolig høj. Jeg kan ikke følge med, jeg kan ikke følge med. Okay, prøv lige time out så. Den er Skal jeg lige utrolig sende... høj. Skal jeg lige sende... Ja, tak, fordi... Hvad skal jeg ned på? Bare et eller andet. Bare sammen som mig. Høj, jeg sagde høj. Den var på det højeste. Jeg sagde 8. 8. 8. Sådan er bare snart igen. Ja. Go. Du får det dømmer. Hvor er han? Ja, det er det. Men det var den jo. Sensitivitet er utrolig høj. Den er utrolig høj. Hvor er han? Det er utroligt. Jeg er væk. Oh god! What? What? Say what? Yes! What? Hvor er han? Det var hvad? What? Den her spændende survival. Det kan vi gøre med som helst, det er mand. Jamen Det kunne være så godt være, grineren. han gør det. Max er på. Prøv at se! Han puner mig jo. Han puner mig. Han vågner. Han vågner dig. Han laver lort. He's attacking me with his boner! Det var jeg sådan, du vågner, sikkert lagt den den. Hey. Der er dårligt, Okay. der er hånd med stolen. Ole, du får den. Han har en dårlig stolen. Jeg tror bare, det er, han får mig igen. Så kaster du den over på taget. Hvad fanden er det? Ja, jeg har lyst. Åh, du skadet mig! Det var faktisk det på det der. Det var utrolig godt gennemført i det der. Jeg er utrolig højt til det. Det var utrolig godt gennemført i det der. Det er utroligt. Vi kan, han er syg til det. Det var mod dig, der lavede han bare som om. Han var ikke talt dårligt. Nej, det er fordi, jeg er bedre end dig, Jes. Altså, det er utrolig højt. Ja, det er utroligt. Jeg tror bare, at det der med dårligt, det er noget, han bare siger, fordi så bliver man for overmodig. Bare skal han bare lige komme ud totalt. Det er derfor. Det er mere sensitivitet, der er utrolig højt. Ej. Det er utroligt højt. Åh. Hey, du skal ikke holde mig på mig. Øj, jeg får. Tak, det er du løg. Det er du døde, din motherfucker. Men I må ikke få Og det er utrolig Nu højt. er det ikke så sjovt mere. Jo, det er meget sjovt mere. Det er stadig ikke så sjovt. Det er sjovt, det er Hey. Stop med at dræbe mig. Bare, Det er ikke sjovt. Det er mega dumt, fordi sensitivitet er utrolig højt. Så Mads, hvornår lærer du at gå en anden vej end den der? ingen vej. Jeg er dig for dig! Åh, kan man også gøre sådan der? Knife kill. Nej! Åh, fik jeg. Nej, overhovedet ikke. Du kan ikke tage den, Sebastian. Jo. Sensitivitet er utrolig højt. Det glæder jeg fandme til at høre det der. Øj, det var fandme til Nej, det det der. er det ikke. Det har du ikke hørt, Lasse. Hvad? Det skal ikke være. Hvad du vil. Hvorfor så med mig? Det er fordi, du er så dårligt godt at flyve. Det er jo det er fordi sensitivitet er Ja, utrolig men højt. jeg er så god til. Det er fordi, du er så lille og grøn. Så lille og grøn. Jeg er så stor. Og nu, Hvor lang tid er der tilbage? 2 minutter? Wow. fuck, det er sygt, hvis Sebastian vinder. Og det gør han jo egentlig. Vi regner bare med, at han bliver... Det havde vi sgu regne med. Så hvad han sgu? Jeg bruger bare min taktik. Jeg har bare været med lige at få ham i sidste øjeblik. Jamen, det er jo fejl. Du har bare survivet. Gå Sebastian. Nu hæpper jeg faktisk ud tilbage. Hvorfor lader han? Fedt. Jeg har jo ikke brugt nogen skud, så lader han. Rigtig god tak. Forfærdeligt.
jeg fik dig. Det er tæt på. Nej, hvad? Godt. Nej, godt. Nej, hvad? Nej. Godt. Nej. Hold da væk fra det. What fik? Hvad? Wow, hvad fuck skete der? Du tog kabum jo. Yeah. What? Sådan. Det skal overleve et minut. Du kan lige så godt bare gå op og få, så han får håndpistolen hurtigt jo. Så at du kan få ham. Eller jeg kan bare gøre sådan der. Ja, okay, det kan du. Nej, Sebastian, kom nu bare. Det er jo større chance for, at du ikke overlever som zombie, for det er du dårligt til. Au, hvor fuck er du henne? Bag dig. For fuck's sake. Så 30 sekunder. Jeg kan ikke finde ham, hvor er han? Han er derinde. Nå, det er han. Nej, det er ikke. Det er i hvert fald ikke. Det er i hvert fald ikke. Nå, det skyder mig! Oh my god. Okay. Hvor er du henne? Okay. 10 sekunder. Kom nu. Kom nu. 2, 1, kom nu. Yes! Okay, og det blev altså Sebastian der mand. Vi ses næste gang alle sammen.